apparat videre ind til Jakob Poulsen. Fester den til Macrini, og så er afsted Rasmus Jønsson for Edmundsson med. Festersen var der i forvejen, Jønsson stadigvæk. Det er over til Edmundsson. Edmundsson med en afslutningsmulighed. Og den lister lige ud om. Ser ud som om han lige fanger Johan Dahlin i FC Midtjylland-målet. En god omstillingsmulighed. Ja, Kenny Emil Petersen, der får i scenesat Edmundsson. Bolden kommer lidt ud i siden. Jønsson. Stadig Jønsson. Og fine OB-momenter, som også Christa Klapsalver rundt omkring. God vending, han tager det, ja, Jønsson. Og så er de altså tre afsted. Festersen går lidt ned i fart. Dessler kommer med helt over Jønsson ind mod Festersen. Og altid Bonaccio Poulsen kommer til. Hele tiden at komme i position her. Rigtig gerne have bolden hele tiden. Der smider den så væk i fødderne for Jønsson ind til Festersen. Festersen er sted. Det er så til gengæld en fantastisk god detalje. Både af Paolo Nuoraccio, men i den grad også af Jeppe Tverskov. Hvordan fik han da næsten hentet den bold ud af målet? OB gør det også godt. Frem i banen. Problemet er helt klart har været. Og det gør så også, at du begynder at spille en anden så dårligere, ikke? Men kan du fastholde alt det andet og få scoret, så er du ikke så langt fra. Og Jønsson fra sin yndlingsposition ind centralt forsøger han at sætte spillet op, og det var lige ved. Handlingspunkten motor derinde. Det er altså Jønsson, farlig område, ikke så lader ham i. Greve bliver sendt afsted. Greve med muligheden, men han ligger den langt over mål. Det er flot sat op. Afslutning mange. Det er altså eller med en god aflevering. Jønsson og Andersko Jacobsen er ved at gå i vejen for hinanden. Jønsson lægger den fremragende afsted. Jeg tror, den får et lille knæk. Det gør den også på vejen derind fra en AGF-fod. Og der Janovic. AGF'erne buser på nu, og det er med kvalitet. Desto mere plads bliver der også i den anden ende. En god omstillingsmulighed til Jønsson. Din lille vending af svenskeren, Jønsson! Den lille kreatør er tæt på og får dobbelt. Edmundsson mod AGF. Tre vand fra dem i hvert fald. Jønsson. Jønsson slipper den hele vejen op i kolen! Guddommeligt mål af Rasmus Jønsson, der bringer den rigtige retning, nemlig at AGF er et af de mest luftspilstærke, om man vil, hold i Alka Superligaen. Så skal man jo lade være med at give dem alt muligt plads til at demonstrere det. Nu får OB'erne plads. Nu kan det blive afgjort. Mikkelsen! Stor mulighed til Thomas Mikkelsen for at afgøre det. Bedst som det hele er blevet sprængt. Bolden er god her, og så skal han stå lidt højere, Oliver Lund, sådan så man kan spille igennem det hele. Men nu er ligesom flyttet den, og nu skal vi have noget bredde på her. Edmundsson. Der til Jønsson. Får det overspillet en i hvert fald, og så ind i møllen der. Ja, men faktisk lige nøjagtigt det, han har efterspurgt dernede, John. Ja, for selvfølgelig er der håb. Der er altid håb. Måske kommer der noget her. Ja, måske Jønsson ind i strafparfeltet. Jønsson! Og en ganske udmærket mulighed. Ja, det er, ja, det er faktisk. Han har ret. Der er også nogle ting med Rasmus Jønsson her. Igen finder han et godt rum og laver gode ting og binder tingene sammen. Men han skal jo også have nogen at spille med. Ja, det er jo ham selv, der skal ligge fremme også. Ja. Han kan komme ind af det her. Ja, det var lige ved at komme til hans gyldne venstrepote. Der ved man godt på kanten af feltet der. Der ligger han. Der kan han ligge den hele vejen rundt i rammen. Der er han virkelig, virkelig skarp. Så hedder det altså nummer 10, 8, 9 og 7. I årene derefter. Ja, det er også det, man skal huske. Altså, det er den bedste placering, de lavede sidste år med. Skal vi se her, Jønsson. Jønsson og tæsker den over. Ja, bedste placering, de lavede sidste år, nummer 7. Så sparker han ud fra, animeret af det held, han har i støvlerne i dag. Ja,
Og han har jo tæsket et langskud ind i den her sæson, har han ikke det? Sit langskud. Sit langskudsmål nu. Sæson. Her kommer der en farlig bold. Rydebus bliver inde. Samles op igen. Og så er det Elmar Krini, der rydder op. Jønsson. Jønsson er en af dem, der skal ind og finde rum. En af dem, der skal sætte tempo. Nu prøver han det her med driblinger på egen hånd. Nej, det er noget af en tur, han skal på. De viser ham selvfølgelig ude mod sidelinjen. Ja, det er Jakob. For du skal sætte mange afleveringer sammen i højt tempo. Ja, det er nu meget godt det der. Rent brasiliansk af Jens Jakob Thomasen. Så 20-årig centrale midtbanemand, som også har bidt sig godt fast på det her hold. Skidt aflevering. Ja, så er der måske en mulighed på en omstilling til OB'erne. Jønsson skal ind og udfordre, kommer lidt forbi Brink. Det var tilbage i feltet, og god redning. Jonas Jensen på det her forsøg fra Mathias. Det er helt taget. Der fyldte også fyldt nogen på i boksen. På indlægget. Colin Todd, der også flyver op ad sædet for at skille ud. Pereira igen, flad variant. Så, Thomasen, så er der plads. Ja, der er plads ude hos Anders K. Jacobsen. Det tager for lang tid, ikke? Palsson kommer med tilbage. Jesper Jørgensen kommer med tilbage. Thomasen ud til Jønsson. Jønsson vil gerne ind og tage de her dueller. Afslutning. Parade af Palsson. De får lagt pres på med det samme. Pereira, der bare napper bolden fra Mabil. Jønsson. Det er meget godt glid. Han har med bolden der. Jønsson flat tilbage, så skal den vel være der. Igen en gigant chance til Rasmus Fester. Deles op i to grupper, når vi har spillet 5 kampe i alt i foråret. Og der handler det selvfølgelig om at have så mange point med som muligt. Det er ingen selvfølge for OB, men de spiller godt der offside på Edmundsson. Ej, Jønsson skulle lige have ventet. Dessler. Opsamling Anders K. Jacobsen. Jønsson tager den med. Haldorsson kommer ud. Jønsson vender med den, men til sidst får den islandske målmand hede den ind til kroppen. Randers FC slår den over bagerst, hvor der var pænt med trafik. Sam Lundholm lidt i tvivl om, hvad han skal gøre. Så bliver det i stedet en meget, meget farlig kontramulighed til Odenseanerne. Med Rasmus Jønsson som boldfører. Anders K. Jacobsen løber lidt for langt frem. Svenskeren vinder over selv. Jønsson stormer igennem. Fuldstændig vanvittig mål af Rasmus Jønsson. Han sætter det alle sammen til vækst. Og sender OB'erne i den syvende himmel. Inghardt forsøger at forlænge den, men der opstår igen en omstillingsmulighed. 3 mod 3 for OB'erne, hvis de kan få fart i fusserne. Jens Jakob Thomasen frem mod målscorer Jønsson, og der kommer endnu flere løb fra ham. Færøske Edmundsson på venstre side. Hele 6 OB'er, 7 faktisk MF. Smart Edmundsson, der lige holder i den, overlader den til Rasmus Jønsson. Ja, før han kan komme til bolden. Ja, der er langt op. Ja. Godt sat i gang. Rigtig godt smækket videre af Dessler ud til Rasmus Jønsson. Ny farlig kontra på knivsækken for OB. Jønsson ind i banen med sit giftige hånd. Jønsson med endnu et fantastisk mål! Rasmus Jønsson! På Randers. Jønsson. Dribler så vej igennem Jønsson. Kan lige nok ikke få den smækket forbi Asen og ind til en helt fri Rasmus Festersen, men han bliver ved med at lave lækkerier. Bo Henriksens fravær. Han kan bare sige, at har han fået en sms fra en, der har prøvet det en del gange, og han mener ikke, at, at det har nogen betydning. En profileret assistenttræner i Alka Superligaen. Nu må vi se. Alt andet lige komme nogle muligheder derovre. Det er ikke sikkert, der gør det, men sådan på papiret burde man sige, okay. To spillere, der ikke, der spiller lidt ud af position, ikke? Børn Boldersar ligger den ind med højre ben på, fordi varmen var tændt under banen, der sneen lagde sig. Vi kan selvfølgelig glæde os til at se kampen alligevel om ganske kort tid, nemlig på mandag, hvor den er rykket til fra 16.30. Efterfulgt af Viborg mod AGF. Det her er godt spil for OB'erne. Jønsson ligger den fint afsted. Anders Kåre Jacobsen bliver passet op af Mikkel Jespersen, der følger med ham hele vejen. Ej, på skrå i feltet. De store, store, tunge temaer i onside. Dessler.
OB med et tungt tryk. Hens Jakob Thomasen. Ja, du går ned i. Fin detalje, nedfald til Jønsson og udligning for OB. Den brandvarme svensker gør det igen. Den skal han jo ikke spille dybt, når de er så presset, han er godt selv lige kommet ind. Man skal bruge Haldo Hansson som spillestation, og så bygge det lidt op, i stedet for at smide den så. Så del forud for kampen. Meilinger ind og bryde spillet. Til gengæld plads her til Rasmus Jønsson for hjælp på ydersiden. Kommer Jakob Barrett. Fester. Ja, Festersen vinder faktisk den duel med Blåbjerg. Rasmus Jønsson trukker ind over midten. God plads herover til Dessler. Jakob Barrett Laversen. Overlader bolden til Rasmus Jønsson. Ej, fine kombinationer fra OB'erne. Jønsson chipper den ind, men kan ikke servicere Festersen ordentligt. Nej, indlægget manglet. Rasmus Jønsson igen ind over midten. Jønsson dæmper lige bolden. Overlader bolden til Jakob Barrett Laursen. Rasmus Jønsson klar med frisparket. Nikolaj Larsen kommer ud, men han får den ikke slået langt nok væk lige før. Det kan blive til en farlig situation. Jønsson igen. Jakob Barrett. Masser af folk, han kan sigte efter. Blandt andet den store ting er, der er blevet med fremme. Ja, det er en fin ting for Rasmus Jønsson. Fortsæt Rasmus Jønsson. Ui. Og det her glid, han har med bolden, det ses ikke mange steder i Superligaen. Ej, men hvilken kasse! Det er Festersen, der tager det dybe løb, turer bolden til, så står og afventer det næste løb. Løber efter behag OB-spillerne, stille og roligt forbi alle OB-spillerne. Og så stopper man op. Ingen pres på boldholderen, man stopper op. Og så kan man se. Det er frustrerende for OB-spillerne, det her. OB masserer bare bold. Spiller den stille og roligt rundt. Ingen grund til at jagte scoring nummer 4, men masser af tålmodighed. Duellerne og at være impliceret i mål, så har han vel ikke bestået Kenneth Emil, men han giver vel en dimension til OB-spil. Ja, det gør han jo, fordi han har, også, altså, det, han har prøvet så meget, som siger, han er jo relativt rolig på bolden stadigvæk, ikke? Og Robert Skov prøver dybs. Kenneth Emil får en tog på. Rasmus Jønsson. Her har du Edmundsen og Festersen på begge kanter, og dermed spreder de træerforsvaret langt ud for unden. Dessler driver ind i banen. Det er fremragende spillet. Jønsson! Jønsson! 1-0 til OB. Det er fænomenalt fynsk spil. De flosser Silkeberg. Og springer op over Tingager. Han er hurtigt, langt hurtigere i opfattelsen i de der en midterforsvarer i de to situationer. Jønsson i bevægelse. Og så vi skytte. Ja, og tager sig til baglovet. Det er en streg i regnet. Men så kører OB kontra. Det er Rasmus Jønsson bag om støttebenet. Og så en fysisk duel med Flinta, som... Men det er også, altså 2-1 var egentlig et godt resultat for Silkeborg. Eller kunne være det. 1-3. Den er svær. Rasmus Jønsson. Har haft noget af en jojo-sæson, kan vi sige, i efteråret oppe og snuse til FCK helt op på andenpladsen. Og Randers, så tabte de 7 kampe i træk og frygtede lige pludselig, at de skulle rykke ned. Og den frygt, den blev endelig punkteret i en kamp. Spøjs
konstellation i front. Jarv, som ikke har scoret overhovedet i 17 kampe for OB. Nu kommer de igen hjemmeholdet. Jønsson driver bolden ind og udfordrer på hasen. Og målspark. Barrett på kant, flat indlæg, som han ikke lige får. Og den hurtigste mand i Randers bagkæden, han sidder på bænken. Ja. Jonas Bager. Jønsson hiver bolden ned. Afslutning der, Jarv, som fortsat har sit første mål til gode på OB's første hold. Men man kan godt se tabellen. Den her lille terrier. Lægger han også højt på målscoretabellen? Det kan vi ikke sige, nej. Nej. Men assist er han nummer 2. Ja, ja. Det er godt. Men det er rigtigt, han scorer for lidt. Ja, det gør han. Kasper Niels og Randers kommer snart med en ny rokade fra Christiansons hånd. Lundberg skal ud. Og Djurcic skal ind. Jønsson. Og udmærket lavet. Festersen dribler ud af feltet. Og en meget, meget vigtig fase for disse to opgør, der er i spil lige nu. Jønsson, Anders K. Jønsson, Jønsson, Jønsson! Og udligning! Den lover luret! Og han er altså i